Drago her, og vi er på Shark Game, fordi at der er en turnering kørende. Den startede her i dag kl. 18, altså fredag kl. 18. Og det er et nyt spil, der hedder Forge. Eller noget lignende. Jeg ved ikke, hvordan man udtaler det helt korrekt, men der er meget. Som I ser øverst oppe, kan I hente spillet, og ja, det er fra fredag kl. 18 til søndag, og du skal registrere, og så skal du skrive den her kode der, der står Forge Shark Love. Den skal du så skrive, når det er at for at ligesom få exclusive adgang, og det er kun for danskere, som du også kan se der, dansk turneringsweekend, og det er så der, du skal skrive den. Relativt nyt spil, og der er en masse fede præmier, men du går så ind og registrerer dig her. Jeg startede med at prøve at skrive Try Hard Rule, men det var fandme for langt. En anden årsag, det var lidt overrasket over. Det var fandme for langt. Jeg kan sikkert også lige skimme det der, men det var fandme for langt. Så jeg skrev min forkortelse. Og det var jeg sådan lidt disappointed over. At man kunne skrive noget så langt. Det har jo trods alt kun været 12-16 bogstaver, tror jeg. Der er 12 i. Og så skal du vælge tidszonen og sprog, som der kun er et. Der er kun et sprog. Så lige hernede under, der skal du så skrive der skal du så skrive Forge. Så er du jo en bot, eller sådan en lille test for at se, er du en bot, eller er du ikke en bot. Du kan faktisk også stemme om det skal på Greenlight, altså Steam Greenlight. Der vil være et link nede i beskrivelsen. Der vil alle de links og sådan noget, det er nede i beskrivelsen. Og det var den første gang, der kunne se, det var fandme for langt. Og hvis I undrer jer over, hvorfor det tager så lang tid, og sådan, jeg har klippet okay i det, men jeg vil ikke klippe for meget i det, og så laver jeg bare en voiceover lige nu. Og så skal den sådan sendt til min e-mail, der hvor du har sendt din e-mail hen til. Eller der du har skrevet e-mail, og så skal du så klikke på sådan link for at aktivere din account. Og så klikker du register og aktiverer koden. Så det du skal nu, det er, jeg ved ikke lige, hvad der sker der. Vi klikkede login. Og nu skal jeg logge ind. De oplysninger, jeg brugte før. Så klikker vi return. Så skriver du den der kode ind, jeg sagde tidligere. Altså den der for, altså spillets navn. Shark Love, og det står også der. Hvis du ikke lige kan huske, hvordan du staver det og sådan. Og det er faktisk det. Og der er fede præmier. Fra Shark Game i side af. Og så klikker du aktivere, og så downloader du to bare det første link. Det er dog lidt nederen, at det er en RAR fil. Og nu står jeg her, at det er min
computer, den kan åbenbart ikke modtage den. Fordi at det der stod, at det var en skadet fil, og så... Altså, ja. Men jeg har aktiveret min kode. Det er den, som sagt, et dansk firma, så ja. Og du kan blandt andet vinde den af MSI. Der er... Altså, du kan, der er en single player, der er en... Hvad hedder multi, altså hvor du er to sammen. Der er en tre player. Og der er en fire player, altså hvor du er sammen. Og så skal du bare spille på... Altså, der er seks baner. Du så skal klare på tid. Og det er sådan sammenlagt tid, du de vurderer efter. Og så er det alle i hele Danmark, der kan spille. Men der er en link til en video. Ellers kommer der så på skærmen. En annoncering på en video, som Shark Gaming og dem, der har lavet spillet der, har været... ja, dem, der har lavet spillet der, har lavet. Hvor de forklarer yderligere med regler og hvordan har ledet du deltager, men der står ikke nogen slutdato. Det er bare søndag, har de sagt. Jeg håber I nåede videoen. Ha' det godt. Og ja, vi ses.